Jeg hedder Lars Carstensen. Jeg er 81 år gammel. Lars er gennem sit liv kommet i flere forskellige mandefællesskaber. Han har derfor en god fornemmelse for, hvad der skal til for at samle mænd i et fællesskab. Jeg tror, for alle mandeklubber, der er man nødt til at have et eller andet fælles at mødes om. Man kan godt mødes med et eller andet formål, at man elsker at spise ærter, men det spiser man kun én gang om året, så det er ikke noget, der kan holde brødre sammen. Det tror jeg ikke på. Det, der fungerer ved brødrene, det er, at der er for eksempel der er en taler hver gang, der skal tale om et eller andet emne, og det skal helst være relateret til, eller det skal være relateret til våbenbrødrene og til våbenbrødrenes historie. Og så skal man også ære stifterne. Det gør vi hver gang ved at danne en broderkæde, at brødrene er brødre. Og så er der jo også en del af brødrene, som har lært hinanden at kende i foreningen. De kommer så også sammen privat. Det betyder også noget. Våbenbrødrene og andre mandefællesskaber har igennem Lars' liv bidraget til glæde og en følelse af fællesskab. Og selvom Lars vil anbefale alle mænd at deltage i et mandefællesskab, har han også et klart budskab. Men ånden og åndsfriskheden, den er du selv ansvarlig for.